alle sammen, og velkommen til denne video. Hvad skal vi lave i dag, skat? Du skal prøve mit tøj. Oh, shit. Fuck, de er store, mand. Åh, oh, hold op! Ekstra, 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 ekstra large underbukser. Åh! Oh! Vi starter ud nemt. Hvad skal den her på? Åh, oh, nej. Okay. Jeg har ikke nogen bukser på lige nu. Nej, hvor er du fin! Ah! Velkommen til Christians Lookbook 2016. I foråret skal vi have de her fine roser på kjolen. Jeg har det høje ben. Oh yes. Filmer du dagen lidt, hvis den ikke er filmet, så folk dig. Åh nej. Ej, hvor er du fin. Åh, oh, jeg er bare så dejlig. Fuck, jeg er klam. Ja! Yeah! Fuck, lige din røv, du har bag. Hvad er der? Du trækker jo ligesom en knogle. Wow. Ja, du. Jeg håber ikke, din mor kommer op. Men nu ser jeg jo alligevel video. Det gør hun ikke. Jeg er kaptajn Klo. Vil du stikke den i? Hvad? Ah, det kan godt være, den går. Du kvæler mig! Jeg ligner sådan en gammel dame. Man kan se din mave og det hele. Ej. Uha, det. Du har godt nok ingen patter, men altså, det er det. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Den var med i min lookbook. Var det den grimme af den? Den har kostet 300, tror jeg. 300? Det tror jeg. Den er fra sidste års moment. Skat, så skal... Det er også fordi, jeg er ekspert i det her, ikke? Åh, oh, ja, så kan man se min kavalergang. Oh, yeah. Du er en god model for dametøj, skat. Er du klar allerede? Ej, jeg kan se. Nu kommer solen, fordi du er så flot. Åh, oh, thank you. Den kostede 70, tror jeg. 70? Den var sat ned fra 200 til 70. 200? I sagde ikke med nogle lømler, hvor købte du den henne? H&M. Du skal ikke bare smide den. Det er sådan nogle mænd, de gør. Jeg ved ikke, om I kender det. Jeg, der har en kæreste, eller jeg, der bare har en bror, eller et eller andet. De smider deres tøj hele tiden. Når de smider det, så bliver det krøllet og sådan. Men jeg gør det også selv. Hvorfor har du kun sådan noget tøj, hvor man kan se ned til patterne? Det har jeg da ikke. Du er sådan en, hey, look at my boobs. Det er altså meningen, at det skal se stramt, skat. Det er jo fordi, jeg er tynd. Sådan der. Skat. Nå. Det er det nogle bukser, der virkelig kommer til at få din røv frem. Din lækker... Big booty bitches, I got big booty bitches. Der er vist et eller andet med, at... Stop! Stop! Tag nu det tøj på, imens jeg forklarer det her. Kvinder med store røve, eller booties, ikke også? De er sundere. Hvor satan, skat, de her, de er lige så store, det godt kunne være et par bukser og en BH til mig. Ja, hold nu op. Prøv lige at se her. Hej, skat. Wow. Oh yeah, velkommen til Christians billetteam. Prøv lige at check his ass out. Check that booty. Jeg er Batmans kone på sig. I can fly. Hov. Dem kunne jeg ikke strække. Nej, det kunne du ikke. Nu bliver mine behårede ben virkelig blottet, mand. Nu skal du rigtig være mand. Så er du klar til? Fuck dig. Den har kostet 600. Du har givet 600 for den der? Ja. Wow. Jeg kan ikke have den her på i militæret. Jeg kan jo ikke gøre skade på nogen. Stå ret! Han tror, jeg er en mand, ikke? Så rejser den af. Så rejer det herinde nu. Den her. Oh my god. Hvad er det, jeg laver med mit liv lige nu? Jeg håber ikke, min mor ser med. Wow, hvis hun gør det. Nå, alle sammen, jeg håber virkelig, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at give videoen et like. I må gerne dele den med en ven. Og hvis I ikke har allerede, så må I gerne abonnere på kanalen. This video was sponsored in the name of love. Stop, hvad laver du? Jeg blev lidt sur.